Althea, en vild håndballkamp her i boksen. Hvordan oplever du kampen her? Jamen, jeg oplever den som relativt tæt. Jeg synes egentlig, vi har lidt overtaget i første halvleg, men de kommer bragende i anden halvleg, og så derfor er den relativt tæt og intens derfra. Ja, så en vild kamp. Første halvlek der, du står med 50% i redningsprosent i første halvlek. Hvordan oplevde du selv den gode trenden dere var i? Jamen, jeg synes, vi får presset chancerne derhen, hvor vi gerne vil have dem til at skyde, og jeg synes, vi står godt i forsvaret, og der er gode betingelser. Men hvad skjedde i andre omgang, holdt jeg på at sige? Ja, men jeg synes jo egentlig også, at vi ikke får scoret nok i angrebet. Vi går lidt i stå angrebsmæssigt. Samtidig så spiller Henny bare en sindssygt flot kamp, og virkelig god, og hun skal jo selvfølgelig ikke have lov til at afgøre det til sidst ind under 3 meter. Det skal bare ikke ske. På sidste scoring 2 tideler før slutt. Hvor surt er det på en måte at kjenne på den? Jamen, som jeg sagde, det må ikke ske. Henny skal ikke få lov til at skyde ind under 3 meter og få lov til at svæve i så lang tid og skyde, hvor hun vil. Det er frustrerende, at vi ikke formår at gå op på hende. Ja, for i dag er kanskje hun den viktigste spilleren å ikke la skyte. Ja, lige præcis, og specielt hvad laver hun 15 mål i dag. Altså, vi burde jo bare storme op og så lukke ned for det. Det er ikke i orden at få lov til at skyde, og ja, det er træls. Men uansett, hvordan oplevde du stemningen her i boksen? Det er jo helt vild oppmøte. Ja, men det var en vild stemning, både fra de danske fans og fra de norske fans. Det er jo bare fantastisk, at de også skal byde lidt op til kampen ude på lægterne. Og ja, det var en fed kamp at spille, alt i alt, selvom den ikke faldt ud til vores. For nå blir det bronsefinale på søndag i stedet for. Sikkert litt tidlig å tenke på, men jeg regner med at dere er revansjesugende der. Jamen, som du siger, så er det lidt svært at tænke på nu, men det betyder sindssygt meget, at vi går ind til den kamp med fuld skrue, og vi ved, hvad det betyder at gå fra sådan en slutrunde med en sejr. Altså, der er stor forskel på en nummer 4 og nummer 3, så det vil betyde meget for den bronzemedalje. Ja, for den bronsefinalen kan jo også bety en OL-plads også. Ja, vi håber jo selvfølgelig, at kunne kvalificere os til OL. Takk.